Det er klumpen og raske penge. 2011 produktion. Lyt! Hele verden drejer rundt. Og ja, den drejer sig ikke kun om dig. Åh oh, nej. Hele verden drejer rundt. Og den drejer sig ikke kun om dig. Åh nej. Hele verden drejer rundt. Og den drejer altid den samme vej. Hele verden drejer rundt. Og den drejer sig ikke kun om dig. Alt hvad du sender ud kommer tilbage ind igen. Det hævner sig det man gør rundt om i verden. Spytter du mod skyen får du selv regnen. Alt hvad du smider ud kommer med dig hjem. Gammeldags ting kommer tilbage på mod igen. Mennesker bliver til jord, lort bliver til gødding. Planter bliver til foder, bliver til kød, bliver til penge. De siger det drejer hjulene i et kæmpe stort system. Men jeg tror det er et helligt princip. At det skal snurre rundt når du stiver, snurre rundt når du på trip. Verden drejer men du mærker det ikke. At den må dreje sig om noget man ikke kan regne ud med matematik. Hele verden drejer rundt. Og ja den drejer sig ikke kun om dig. Åh oh, nej. Hele verden drejer rundt. Og den drejer sig ikke kun om dig. Åh oh, nej. Hele verden drejer rundt. Og den drejer altid den samme vej. Hele verden drejer rundt. Og den drejer sig ikke kun om dig. Hele verden drejer rundt. Og ja den drejer sig om penge. Den drejer sig om at stå tidlig op og gå tidlig i seng. Den drejer lidt rundt om solen og drejer rundt om sig selv. Rundt om alle de gamle mennesker og de kriminelle. Men det den drejer sig mest om, det er at skabe kunstig frygt. Mennesker vil gøre alt for at få lov at sove trygt. Normalisering, overvågning, ja hvor langt vil de gå? Privatisering, assimilering, snakker verden helt i stå. For verden kan ikke dreje, hvis du ikke må være dig selv. Gå rundt og være en anden, nej det holder ikke helt vel. Så lev et godt liv og hold på dem du holder af. Og lev hver dag i dit liv som var det den sidste dag. For verden drejer rundt. Og ja, den drejer sig ikke kun om dig. Åh oh, nej. Hele verden drejer rundt. Og den drejer sig ikke kun om dig. Hele verden drejer rundt. Og den drejer altid den samme vej. Hele verden drejer rundt. Og den drejer sig ikke kun om dig. Men hvad er det så den drejer sig om? Hvis det ikke skulle være mig. Hvem er der inde i kernen? Hvad er det der kigger ud inden fra centrum? Og hvem har vendt den vej? Hvor jorden drejer højere om. Jeg prøver at vende om. De roterer taburetterne hver fjerde år. Men jeg synes man kunne skifte bongmand oftere. For her på min gramofon hvert minut der har jeg 33 en tredjedel revolution. Har du lagt mærke til det ligesom om alt i verden har noget som det kredser om. Fra planeter til mit blod til en elektron. Alt der genbrug det cirkler rundt i en uendelig rotation. Rotation, hele verden drejer rundt. Og ja, den drejer sig ikke kun om dig. Åh oh, nej. Hele verden drejer rundt. Og den drejer sig ikke kun om dig. Hele verden drejer rundt. Og den drejer altid den samme vej. Hele verden drejer rundt. Og den drejer sig ikke kun om dig. Ja, man. En mand som klumpen på produktion. Kontrafonisk, supersonisk. 2011 type stil og fasong for helvede. Jeg lover dig. Ja, man, du hører ham sige. Sige hvad? Raske penge. Og ham de kalder klumpen. En champion stil og fasong.